Kom med mig, når jeg skal i genbrugsbutik og shoppe fysiske medier, altså DVD, Blu-ray, VHS, videotadeer med videre. Den her gang, der er det sommerferie, og vi er i Midtjylland. Det er sådan, at jeg ofte bruger sommeren i Midtjylland og omegn. Og det her er ingen undtagelse. Vi er i Them, som ligger lidt syd for Silkeborg. Jeg får meget hurtigt kigget igennem VHS'erne og ser selvfølgelig også, at der ikke rigtig er noget, jeg er interesseret i. Jeg har en VHS-maskine, faktisk en rigtig, rigtig god en med HDMI også, og som også kan lave opskalering, men der var ikke lige noget, jeg egentlig gerne ville. Og det går faktisk ikke op for mig her i starten, at jeg sidder og glor på PC-spillene. Det er jo fordi, at ofte så er PC-spil og DVD'er blandet sammen. Men der er dog lige lidt. Jeg får meget hurtigt kig på Rabalder Bio. Krokodilbanden vender tilbage, tror jeg, det er, den hedder. Og kigger selvfølgelig videre. Jeg har Krokodilbanden, den køber jeg i hvert fald lige præcis der. Det er jo også meget interessant, at stort set alle genbrugsforretninger, så kan du finde Harry Potter film. Ligesom du kan finde Ringenes Herre. Der er helt klart nogle film, der går igen, og som rigtig mange har købt. Kaj og Andrea de første år, altså helt tilbage fra, er det Karl Løvring og Paul Køller er med. Den køber jeg også. Jeg har jo børn til. Det her, det er noget rigtig, rigtig interessant. Det er en kopi af Superman. Ja, jeg ved godt, jeg er ikke så god til at holde på den. Det? Superman Returns, og det skriger til himlen, at det er en kopi. Sindssygt cover, med stavefejl, og selvom det er, man kigger ned i selve teksterne, jamen det hele, altså selve beskrivelsen af den er helt væk. Og den skal jeg selvfølgelig ikke have, men det er jo meget interessant det her med, at de genbrugsforretninger ikke er særlig gode til at sortere kopier fra. Og ja, jeg sidder ned, der er ofte en stol i bog og kopi, i bog og DVD-afdelingen. Og det gør det også lidt lettere, i stedet for at ligge og kravle nede på gulvet. For mange af de her film, serier og så videre, de er altså helt nede ved gulvet, da jeg er ret høj. Så er det totalt ulempe for mig. Jamen på den anden side, der starter vi så forfra. Jeg lægger lige de gode varer her nede i kurven. Og jeg browser lige lidt her og kigger igennem, om det er noget, der vil gerne noget. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at købe Pippi-boksen, hvis jeg kan få alle filmene. Så jeg lige, der var nogle Pippi-DVD'er. Det er også mest for børnene, har noget nostalgi, ikke? Der var noget omkring korstogen der, men det var så et oplysningsprogram, altså en dokumentar, det er ikke lige mig. Og som I kan se her, det er en god omgang blandet landhandel, vi finder her i Them. Kirkens Kors her, der er Skammerens Datter. Og det er meget sådan et udsnit af, at jeg egentlig godt kan se, at det er Herre fra Danmarks DVD-samling, der bliver solgt her. Og så er der jo de der enkelte ting, hvor folk har købt noget på må og fået noget i gave, jul, fødselsdag, you name it. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver de altså trætte af det og indleverer det. Det er også derfor, at man ofte i genbrugsbutikker kan finde ren og skær fysiske medieguld. Og jeg browser videre. Hvad har jeg der? Fri os fra det onde. Faktisk en lidt mærkelig film, synes jeg. Men jeg beslutter, at den køber jeg selvfølgelig også. Jeg har set den før. Og så sker der jo simpelthen det, som nogle gange sker i en genbrugsbutik. Og det er, at man finder de ting, som man har ledt efter i rigtig, rigtig lang tid. Jeg har ledt efter de unge år. Den bliver solgt til mega mange penge. Meget mere end det, jeg i hvert fald vil give. Og her der indgik den som en handel af 3 DVD'er for en 20'er, tror jeg det var, eller 3 DVD'er for en 10'er, det kan jeg ikke lige huske. Men det er
I hvert fald, jeg har ikke betalt mere end 5 kroner for det, men det er jo sådan noget, der sker. Det er, at når der jagten først er i gang, jamen så finder man nogle gange nogle ting, hvor man bare tænker, er du så færdig? Det har jeg bare rundt og let efter de sidste 8-9 måneder. Og så er det der bare. Desværre har jeg så også ofte en oplevelse af, at når det så endelig er, at man har fundet det, så går der ikke ret lang tid, så ser man det igen og igen. Men Erik Nietzsche er faktisk en film, jeg har lånt flere gange på biblioteket, og ikke har kunnet købe andet end til overpris i diverse DVD- og Blu-ray-grupper på Facebook. Hvad har vi fat i her? Gustne Gensyn, hvis der er nogen, der kan huske dem, fra TV2 Zulu, og Comedy Fight Club 3, udfordringen, og begge skiver er der. Ja, jeg er generelt ikke så god til faktisk at kigge på, om skiverne er der. Det betyder også nogle gange, at jeg har brændt mig lidt, når det er, jeg er kommet hjem og uforholdt mig. Han kan bare få lov til at stå. Hvad har jeg ellers godt gang i her? Igen, det her med, at DVD'erne er nede på gulvet. I det mindste så har de gjort det, at de har taget titlerne og sat dem opad. Det gør det en lille smule lettere. Og så alligevel, det er faktisk en anden type af DVD'er, jeg ofte køber. Det er lokalhistoriske DVD'er. Altså, det kunne være historie fra Gladsaxe, eller nu her fra Silkeborg, fordi jeg er i området. Sådan noget, at jeg er også lokalhistorisk interesseret. Og har en del viden omkring Landbrugsdanmark, det i gamle dage og så videre. Det lige så jeg hæve op der, det er Lotte Jensen, hvis nogen af jer kan huske hende. Hun var sådan en børneekspert, der blev meget fremhævet der i nullerne. Og hun har altså udgivet nogle DVD'er omkring, hvordan man får liv og børn og alt muligt andet til at hænge sammen. Også en forlænget foredragsrække af hendes bog, En håndsrækning til familien Danmark, som faktisk er, synes jeg, ret læsværdig og har nogle gode indspark til en familie med børn og så videre, der ligesom prøver at få det hele til at hænge sammen, og det er der jo mange mennesker, der står i. Der er lidt Game of Thrones her, men ikke noget, jeg vil have. Jeg vil gerne have dem alle sammen, hvis jeg endelig kan købe min boks til en ordentlig pris. Men så kommer der lidt Blu-rays, men der er ikke rigtig noget, der frister der. Ja. Jeg er vild med Mads Brügger og hans film. Jeg har både Det Røde Kapel, og her så I lige, jeg fik fat i Ambassadøren. Og Ambassadøren er jo altså en super fed dokumentar, der virkelig ryster ved noget. Jeg kan også godt lide Muldvarpen og Den Sorte Svane, men der er Ambassadøren, det er en af de gode klassikere, ligesom Det Røde Kapel. Så den tager jeg selvfølgelig også med. Og ja, skiven var i, selvom jeg ikke lige på kamera her i hvert fald har testet den. Hvad har jeg fået fat i her? Fint skal det være. Det er jo sådan en serie, jeg så rigtig meget med mine børn, med mine forældre, da jeg var mindre. Jeg har prøvet at sælge den lidt til mine børn, og har da også fået set den lidt på TV2 Zulu, men nu har jeg den altså sæson 1 og sæson 2. Det her, der sker her, det er rent faktisk, jeg ser en film, jeg gerne vil have, og så går det selvfølgelig op for mig. Det er en ret god kopi udad til, så det er ikke lige sådan, så det skærer mig i øjnene, at det er en kopi, men og derfor så lige snart jeg åbner den, så kan jeg jo godt se, at det er en kopi. Og for også lige at vise kameraet, så vender jeg selvfølgelig disken om, så den skal jeg selvfølgelig ikke have. Ja, og igen, det er her fra Danmarks Film, så der er alt muligt at vælge imellem. Noget af det sjoveste, jeg synes faktisk, jeg kan se, det er altid sådan noget, altså, slip dit stress, og sådan nogle, sådan nogle foredrag, som jeg jo synes er meget interessant, at folk har købt. Måske lidt i kategori med det der med Lola Jensen, og få tingene til at fungere. Den DVD, jeg havde fat i før, som I kunne se med Brian Mørk, det var De Udvalgte. Den har jeg aldrig selv set. Star Trek 6. Ja, helt sikkert. Den tager vi med. Jeg har kun Star Trek Nemesis, tror jeg det faktisk det er. Og jeg har også Star Trek Insurrection, men jeg skal have dem alle sammen på DVD. Jeg har lånt dem så meget på biblioteket, men
i og med, at jeg ikke er først nu er ved at genopbygge min kollektion. Ja. Så er der rigtig mange film, som jeg aldrig rigtig har fået købt. Det her, det er Criterion film. Det er altså den danske version af Criterion fra USA. Og igen, det er det gamle On Air film. Det gamle On Air som udgiver, der har videreudviklet sig til Midget-film og Criterion og hvad de ellers hedder. Og der plejer jeg at gøre det, når jeg faktisk ser dem, så køber jeg dem. Så faldt jeg lige på Blu-ray The Intern. Det er sådan en film, jeg har set med familien flere gange. Sådan lidt feel-good-film. Lidt chick flick, eller hvad man nu vil kalde det. Jeg synes faktisk, det er en okay, og det er film, og den kan man sagtens se igen og igen. Og så på Blu-ray. Så den ryger selvfølgelig også i kurven. I den her butik, der skelner man ikke mellem DVD og Blu-ray, så det er også sådan, at når der man kommer ind, så i hvert fald på det her tidspunkt, hvor jeg har købt den, der laver de ikke forskel, så du får den sådan set til samme pris. Den sidste Kejser, kan jeg se, den har jeg stået gloet på flere gange, men jeg kan ikke huske, om jeg har den. Jeg har godt nok alle mine DVD'er og Blu-rays lavet i Everything, eller Collect Everything Movies, men jeg har også sådan, den er ikke så vigtig. Jeg sidder på den med jævne mellemrum, når jeg er ude og finde genbrugsguld. Og I kan se, det kamera, jeg har her, det er altså ikke det bedste kvalitet. Det dur til opgaven, men jeg vil gerne have noget bedre. Og nogle gange så hjælper det altså både mig og jer at sætte hovedet på siden, når man render rundt og browser igennem Det Vilde Gæs. Det er en meget, meget interessant film. Foregår under Vietnamkrigen, og der er ingenting fra selve den film, der er optaget i Vietnam. Den er optaget i USA, hvilket også bare er sådan en total, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Det mindste Full Metal Jacket og Platoon og alle de her ting, de er optaget ude omkring østpå. Men sådan noget, det bryder mig bestemt ikke om. Hvis man skal skabe noget ordentligt, så skal man skabe noget ordentligt. Og jeg tror faktisk, at vi er ved at være der, at det her var det, jeg fik med fra den her tur. Tak fordi I så med. Hej.